Ja, af de 7 P'er, der har vi fået P'et pris, altså price. Og det starter egentlig med, at lad os sige, at vi har vores businessman her i midten, som ejer et firma. Det kan fx være et firma, der sælger sandwich. Så noget af det første, I skal kigge på inden for det her P i pris, det er selvfølgelig omkostningerne. Altså hvor meget de bruger på at lave, lad os sige, en sandwich, som de så skal sælge. Så det er per sandwich. Og derfor giver det meget god mening, at de ikke kan lave en sandwich til 30 kroner, og derfor sælge den på markedet til 20 kroner. Og når de så har kigget på omkostningerne, så er det vigtigt, at de kigger bagefter på det konkurrencebaserede del af prisen. Så nu har vi lige kigget på omkostningsbaseret, så nu kigger vi på det konkurrencebaserede. Og her så kan vi se Lagkagehuset, og de sælger deres sandwich til 65 kroner. Så gennem den her priskrig, så kan man lave for eksempel en madbod ved siden af og sælge sandwich til kun 30 kroner. Og det fører så videre til efterspørgsel. Ja. Det som prisen også sættes i forhold til, det er efterspørgselen. Og her der kigger man altså på, hvor meget kunderne de så er villige til at betale for produktet. Så vi kan se, at hvis der er en høj efterspørgsel, så kan firmaet så sætte prisen op. Hvorimod, hvis der så var en lav efterspørgsel, så skal prisen altså ned. Når man så har en efterspørgselsbaseret prissætning, så er det også vigtigt at kigge på målgruppen. Så hvis man for eksempel sælger sandwiches på et gymnasium, så kunne man nok ikke sælge sandwichen lige så dyrt, som hvis man nu solgte den på Strøget, fordi at gymnasieelever ikke har lige så mange penge som folk, der måske var ude i København. Så alt i alt, når man skal sætte prisen, så er det vigtigt, at man kigger på produktionsomkostninger, på hvad konkurrenterne sælger produktet for, hvor meget efterspørgsel der er efter produktet, og hvilke målgrupper man sælger til. Og på den måde så hænger hele kredsløbet sammen.